Velkommen tilbage. Prøv at se her. Der er lys og sol. Så lad os optage noget video. Jeg er ved at lufte ud og stå op. Ikke så lang tid siden. Klokken er 5:10. Min computer lige crashed igen. Så kan jeg kun gøre sådan her. Sluk sådan her. Nu skal jeg faktisk lige puste næs og nys. Så vi kan starte med det. Undskyld. Jeg er stadig forkølet og syg. Men ikke så meget som 3-4 dage siden. Men det er måske noget, der kan fortsætte mange dage og uger, det her. Også før. Før coronavirus gik jeg også noget nys, og min næse løb. Jeg vil lige tage nogle sokker på. Det er altså lidt svært at uploade, når min computer låser. Jeg havde en masse små Train Simulator gaming videoer, jeg skulle til at uploade. Jeg fik Nebula eller 2. Uploadet færdigt, så crashede computeren. Jeg vidste, jeg skulle vente. Og jeg skulle ikke blive ved med at lægge på. Jeg skulle bare lige have ventet. Om minutter, så var det flere, man kan lige opdatere. Jeg tror lige, jeg fik en mere. Det gjorde jeg. 91, det er den der 8 timers, og så 92. Det er 91 og 92. Det er 93. Så må jeg prøve en gang senere. 93 og 94. Og så må jeg slette resten. Yes, 95 blik færdig. Så annullerer upload. Annullerer. Og annullerer. Men 94, så lad os lige slette dem. Så jeg fik bare lige, som jeg har op til 99. Nej, ved du hvad, det kan vi ikke nu, fordi nu skal vi lave den video her. Jeg kedede mig i går, og jeg kom 11:30, så stod jeg op og tændte mig til lys. Og begyndte at rode med mine dubletter her. Men jeg tænkte på, at jeg skulle gøre det anderledes. Altså det her, det er min Anders Sandblad samling, det er min hovedsamling, det er min. Som jeg går og roder med. Og det her, det er dubletter. Det er ekstra Anders Sandblad, som jeg har i forvejen selv. Jeg har taget en pæneste fra. Og så begyndte jeg at tage nogle fra, jeg kalder dobbelt dubletter her. Det er de her. Men de skal selvfølgelig ikke nede min egen samling her. Men først skal jeg altså lige puste næse igen. Nu, fordi min næse drøber. Jeg skal også have mere saftevand. Så blev nødt til at gå ind og ud nogle gange og puste næse og sådan noget. Ej, jeg kan ikke stå og snakke på vildt, mens snot drøber ud af næsen på mig der. Nej, min dubletsamling, det er jo dem, jeg kan give væk eller sælge, eller hvad nu jeg gør. Så jeg kommer til at have sådan en dubletsamling. Altså en dubletsamling, det er jo en kopi af min samling.
Det er nogen, jeg kan give væk eller sælge. Så har jeg de der dobbeltdubletter. Det er dem, jeg har mere end to af. Det er nok sådan, jeg skal gøre det. Nej, fordi jo flere andre sagblad, jeg køber, så vil jeg få mere komplet samling selv. Men så efterhånden vil jeg også få en mere komplet duplet samling. Sådan at jeg på tidspunkt nærmest har hele årgangen. Når man har hele sådan pæne årgange, så kan man begynde at sælge dem for et par hundrede kroner. Nej, når jeg begynder at have komplet årgang selv her, og når jeg køber mange tusind brugte Anders Sandblade på blå vis, så vil jeg få flere og flere dubletter. En dubletsamling her, og så vil jeg få en kopi af min dubletsamling også, nærmest en tredommelsamling. Så de der dubletter her, som jeg begyndte, og dem jeg havde mere end to af jer op efter, det må jeg putte ind her. Og jeg tror også, at det gør det mere besværligt nu, at jeg har dem i plastikposer. Altså, det er sådan lidt mere besværligt. Det er mere besværligt, når jeg har dem i plastikposer, så jeg tror ikke, jeg skal have dem i plastikposer. Så det er så min dobbeltdublet samling her. Men jeg er så lige vågen. Vi skal have min kontorstol ind her, fordi jeg sidder ikke så godt på den her, fordi jeg sidder meget højt i forhold til bordet. Så det er sådan en min dubletsamling. Det er dem, jeg kan give væk. Det er dem, jeg kan give væk af og sælge af. Efter jeg har gemt en kopi selv, selvfølgelig. Det er dublet. Ja, det er dem her, og det er Anders Sand Ekstra. Det er dem, jeg har fået lagt i orden. Og det er så dubletter Anders Sand Ekstra. Lad os lige gemme det for nu. Nej, de er ikke lagt i orden, de her. Så lad os lige putte dem op her. Nej, det er dem her, jeg kalder dobbeltdubletter, men der er der så ikke. Så er der jo den fejl, at jeg har ikke nogen nede i de andre. Nej, det er alle dem, jeg havde. Det er alle dem, jeg har to af eller mere. Jeg lavede så tidligere. Så men de skal jo ned i min, de skal ned i den anden samling. Og så er der sådan 8, nu må jeg tage de her poser, jeg må bare smide på gulvet, der er 8 liters pose til venstre. Dobbeltdubletter, en af dem skal jeg fra her. Altså en af dem her skal ned i min dubletsamling. Fordi den må så ikke ligge, den ligger ikke til. Det er så den ældste der, men jeg kan godt have på listen, så den er sådan. Der er klippet et hjørne af her, så det tager vi den fra. Men til gengæld er der tegnet hjerter og sådan noget på den her. Lad os tage den anden fra. Jeg er bare nødt til bare lige smide de der fuldsposer på gulvet her. Og en af dem her skal frem, jeg er nødt til at bare tage dem op, jeg tror simpelthen det er nemmere, de skal ikke ned i de fryseposer lige nu. Fordi jeg skulle kunne komme til med dig et Chiquita bananmærk på den her.
Så dem tager vi fra her. Det er sådan en duplet her. Så kan godt komme ned i den her, men en af dem. Dem havde jeg to at være her. Men en af dem skal jo ned til min dubletsamling. Så kan vi lige lægge den her tilbage i kassen på den måde der. Hvis det giver nogen mening. Og det er sådan mere besværligt, og når de er nede i de poser her. Når jeg får lige pludselig mange tusind. Så det er 1975. Starter med at tage dem op. Kig. Tag den pæneste fra. Det er den her. Den anden er der skrevet på og sådan noget. Jeg tager en pæneste fra. Den her, den skal ned i min dubletsamling. Og det er min det dobbelt dublet på den måde. Der. Det er sådan lidt, måske lidt svært at forklare, hvad det er. Jeg forsøger at gøre, men jeg skal i hvert fald ikke gøre det på den her måde her. Jeg er nødt til at sætte systemet i min samling, når jeg lige pludselig har over 10.000. Så tager den pæneste fra. Og den anden sådan, til dubletsamling her. Det skal jeg lige gøre første omgang det her. Og så skal de her, de skal blandes op i min dubletsamling bagefter. Så er en kopi af min samling her. Der tror jeg bagsiden mangler eller sådan noget. Her er bagsiden komplet på den her. Så lad os tage den fra. Her er bagsiden og klikker af, eller bagflappen. Det er den her bagflap, for der sidder sådan nogle kaptajns klos piratskibsmærker. Nej, det er det så nok på den måde, de gør. De store samler, de køber en masse sand og sandblad, så gemmer de selvfølgelig en kopi selv. Og så sælger, prøver de at få nogle penge fra resten. De går selv og bruger en masse penge. Se, den her tager jeg fra, fordi den er sådan bukket ryggen, en af klipsene er gået af her. Hvis de køber, de bliver ved med at købe, så får de jo mange, mange tusinder af sandbred. Til sidst så har de jo en komplette, næsten komplet overgang i dubletter. Det er så det, de kan sælge af på blå vis. Uden at de sælger ud, der er sådan bagklappen, der er klippet bagklappen. Så kan jeg jo se. Den her mangler bagklappen helt, så lad os tage den her fra. Selvom den virker mere pæn, der er lidt af bagklappen tilbage her. Nej, det er dem her, jeg kan give af og, eller sælge af, og så samtidig har jeg min egen samling. Intakt. Så der her bagklam er her. Den er også her, men den er reddet af i hjørnet her. Lad os tage den fra. Her er der klippet hjørnet, så det er nok den, jeg tager fra. Men lad os nu lige se. Der er ikke nogen bagklap på, der kan også godt være. Ja, så selvfølgelig bagklap på det, så spørgsmålet, hvad så næsten før heller jeg vil... Ej, så den her er der både skrevet på, og der er klippet hjørne af. Men bagklappen er der. Til gengæld den anden her. Er forsiden pænere, og ikke skrevet på. Så lad os tage den fra. Til mig selv her. Den her der er skrevet på, og den anden er der et prismærk. 4 kroner, men de er faktisk pæne nok. Den er fra 1978, den her. Bagklappen mangler på den ene, den her gør den ikke. Så lad os tage den fra. Den med prismærket, bagklappen mangler, tag den fra. Så 1978.
bagklappen er på den her. Den er ikke på den her, men faktisk den her holder, den er høj i hånden, den er pænere. Så spørgsmålet, hvad jeg skal der. Men det er jo del af bladet det her, så jeg tror, jeg må bare tage den fra. Selvom den ikke er så pæn som den anden her. Selvom bagklappen, det er de der spunklerkris, jeg spiste også, dem kan man stadig købe. Dem spiste jeg i 70'erne også. Spunk.